Nu skal vi lave noget sjovt. Vi skal nemlig sy en nederdel. Og når jeg siger vi, så mener jeg altså, alle aldre kan være med her. Så er du måske 8 år, har fået en symaskine i julegave, eller 13 år, eller haft den længe, eller du er måske 37 og lige begyndt at sy. Så er det her helt nybegynderplan for at sy en nederdel. Nu skal I bare se, hvordan vi gør. Jeg har brugt et mini-kreamønster. Det her mønster er en enkel nederdel, og der er størrelser fra helt ned fra 0 og op til 10 år. Den består af to dele, et skørt og en ribkant. Det er sådan med minikreas mønster, at det er lagt an på at være super enkelt. Men når man er god til at lave denne her, så kan man vende mønstret om, og så er der masser af fine variationer til at udvikle sig på. Men i dag starter vi med den nemme. Og jeg har tegnet mønstret op på mønsterpapir. Så der skal man lige have sådan noget tyndt silkepapir, og så tegne de to mønsterdele op. Man finder størrelsen ved at måle sig selv hernede omkring hoften og i taljen. Og ud fra de to mål, så kan man finde den størrelse, man skal bruge. Nu har jeg tegnet mønstret om, og det skal vi så lægge på stoffet. Og jeg har købt cirka en god halv meter stof her. Og når man køber sådan et stykke stof, så er det typisk foldet, så der er en foldkant. Og herude er kanten af stoffet. Det er det, der hedder ægkant. Så det ligger her i to lag, og lige nu ligger det vrang mod vrang. Og sådan må det godt blive liggende. Her på mønstret, da jeg tegnede det op, der var der netop en streg, hvor der hedder til fold. Så det vil sige, at denne her linje, den skal jeg have herover og ligge til foldkanten. Sådan her. Og så er det, vi skal huske, når vi syr, der er noget, der hedder sømmerum. Sømmerum, det er det plads, vi skal have for at kunne sy på symaskinen. Så når jeg ligger foldkanten helt herud til, så skal papiret følge foldkanten. Og helt herud til kanten også. Så det er vigtigt. Sådan her. Man skal også lige kontrollere, at sit stof ligger trådlige i denne her foldkant, at det ikke ligger skævt. Og så sætter jeg lige lidt flere nåle i, så vi har styr på vores nederdelsmønster. Når vi så har sat vores mønster fast med knappenåle, så skal vi lige tegne vores sømmerum op. Og vi lægger en centimeter sømmerum til, og der bruger jeg sådan en sømometer. Den viser her forskellige mål, man kan lægge til. Så jeg lægger sømometeret på. Nu skal vi lægge en centimeter til, så kanten den lige flugter mønsterpapiret. Og så sætter jeg streger, så jeg har dem at klippe efter, så jeg er sikker på, at jeg får en centimeter søm. Og ned ad siden her. Så hele vejen rundt tegner vi vores sømmerum op. Og det er en centimeter hele vejen rundt. Og rundt forneden. Sådan der. Så har vi den streg at klippe efter, når vi lige om lidt skal klippe nederdelsstykket ud. Sådan der. Og så er vi klar til at klippe nederdelen ud, så nu skal jeg simpelthen følge stregen rundt her. Husk, det er altid godt at have en god stofsaks. Det, der kendetegner en stofsaks, det er blandt andet, at man kun bruger den til stof, så det ikke er køkkensaksen, man har hugget ud i mors skuff.
Så det er faktisk ret enkelt at klippe efter stregerne hele vejen rundt her. Og husk, når I klipper, lad saksen gøre arbejdet. Lange træk med saksen. Ikke så nogle små hakkeklip, men nogle lange træk med saksen. Så får man nogle jævne linjer. Sådan der. Shup. Så har vi klippet vores nederdelsstykke. Og jeg har lige brug for en enkel markering her. Og den laver jeg med sådan en lille hak. Jeg kan også godt tegne det med en tus. Vi kan gøre begge dele, så er vi sikre på det. Her har vi en markering for vores midt for. Og nu når vi er i gang, så kan vi lige lave markeringen for vores sidesømme. Der folder jeg mønstret. Og så lægger jeg foldkanten en centimeter fra vores sidesøm her. Og herude skal vi så lave vores markering igennem begge lag til sidesømmene. Det får vi brug for, når vi nu skal sy ribkanten på. Sådan der. Det var skørtet. Så skal vi have klippet ribkanten. Og den består af sådan en firkantet mønsterdel, og der på samme måde er der en linje her, der hedder til fold. Så den lægger vi over her. Sætter fast med nåle. Sådan her. Og tegner lige rundt med en centimeter sømmerum. Lidt blødere ribkantstoffet, det er jo ret elastisk, så man skal passe på ikke at trække for meget i stoffet, når man tegner på det her. Sådan her. Så er vi klar til at klippe ribben. Det jeg tegner med er sådan en tus, der forsvinder i vand. Så man skal ikke være bange for de her streger, de skal nok forsvinde. Og her skal vi også lige have markeringerne. Så jeg laver en markering her for midt for. Og igen så folder jeg på samme måde som på nederdelsstykket ud, så jeg har foldkanten en centimeter fra sidesømmen. Nu vender den rundt her. Sådan her. Vi har foldkanten en centimeter fra sidesømmen, og så klipper vi lige et lille hak. Og når jeg siger et lille hak, så er det altså et hak, der er maks 5 mm, så vi er sikre på, at det ligger ude i vores sømmerum. Men husk, I kan også godt lige markere det med en streg, så er det tydeligt at se. Sådan der. Så har vi klippet stykkerne til vores nederdel, og vi kan tage mønstrene af. Så er vi klar til, at jeg skal til at sy. Jeg har trådet symaskinen her, og vi skal starte med at sy en helt almindelig ligeud søm med en stikningslængde på 2,5 mm. Og vi skal starte med at sy båndet på forneden. Det er en sjov måde at lave en pæn kant. I og med, at det her er en kant, der runder, så kan den godt være sådan lidt svær at lægge op. Så derfor putter vi kantebånd på, som giver en fin effekt. Kantebånd er bånd, som er klippet i stof, som er klippet på skrå. Så det sådan kan føje sig lidt, og det kommer til at ligge pænt, når man skal runde hernede. Så vi skal sy kantebåndet på, som er foldet på forhånd her. Vi skal sy båndet på hernede i bunden, og vi vil lave det med en afsluttende zigzag, som giver sådan en fin effekt. Så vi starter med at sy båndet på fra ret side med lige ud søm. Så det er altså den buede kant hernede, vi har fat i. Sådan her. Og så skal vi have båndet lagt på, og hvis man gerne vil have lidt styr på båndet, så kan man for eksempel bruge de her clips. Man kan selvfølgelig også bruge knappenåle, men de her clips, dem bliver man gode venner med, for de stikker ikke ligesom knappenålene. Så vi lægger båndet her kant til kant, og så kan vi sætte clipsene på her hen efter.
så vi har styr på det. Sådan her. Så er der ligesom en lille rille i båndet, og det er den rille, vi skal styre efter med vores ligeud søm. Sådan her. Tryk foden ind over, og så skal vi sy lige hen i den rille her. Hvis det er noget, man har svært ved at se, så kan man jo bruge den vandopløselige tus til at tegne stregen op på forhånd, så man har noget helt skarpt at sy efter. Og så kører vi hele vejen rundt på den nederste bue her i nederdelen. Så nærmer vi os afslutning her, og husk, det er vigtigt, at skråbåndet følger kanten af stoffet. Det må altså ikke komme til at ligge på denne her måde, så der er synlig stof her. Fordi når vi skal folde båndet rundt om kanten, så er det vigtigt, at det er båndets bredde, der bestemmer, hvor bred kanten bliver. Så snor lige herhen, så man lige dækker stoffet, og kanterne følges ad. Sådan der. Og jeg gør ikke ret meget ud af at hæfte sømmen, fordi vi kommer til at sy på den anden led. Så der er ingen grund til at hæfte sømmen her. Sådan. Så har vi vores bånd syet på her på retsiden, og så skal vi have det foldet om på vrangsiden. Men vi skal stadigvæk sy for retten, for vi vil have en pæn pyntestikning. Og det skal være sådan en tristing zigzag. Der er en almindelig zigzag, og der er en tristing zigzag. Tristing zigzag laver tre små skridt ud i hver spids, og den er på langt de fleste symaskiner. Jeg laver lige en prøve mit bånd, så jeg kan se, hvordan sømmen ser ud, om jeg er tilfreds med udseendet af bredden og længden på stingene. Dem kan man jo altid justere. Vi laver dem lige lidt kortere. Det vil være en super fin effekt at lave i skråbåndet. Og det er altså en tristing zigzag. Så jeg lægger båndet ind under her. Igen, hvis man har brug for at få lidt mere styr på det, så brug klipsene til at holde båndet på plads. Og så skal vi altså sy vores tristing zigzag her hen over båndet. Og grunden til, at jeg vælger en tristing zigzag, det er, så jeg er sikker på, at jeg får fat på min bagside, at den får lukket stoffet inde her på bagsiden. Se, en fin søm her, og det er fint lukket af på bagsiden. Så er det bare derudad. Husk turboknappen. Så er vi ved at nå vejs ende. Det er faktisk en lang tur. Husk, når man syr, man skal have benzin på ind imellem. Enten noget at drikke, eller noget at spise, eller lidt frisk luft. Så kom vi her til vejs ende. Så har vi simpelthen en super fin kant her nederst på vores nederdel. Så er vi klar til at skal have syet ribben på. Vores ribkant, den skal ligge dobbelt. Vi klippede den sådan her til fold, så vi folder den lige ud, sådan. Og så skal vi folde den denne her vej. Sådan her. Og det er denne her søm, vi skal have syet på den runde bue her. Og det var derfor, vi lavede vores markeringer. Vi har markeringerne her i ribben, og vi har det her i nederdelen, hele vejen rundt. Så nu skal vi have de ting til at passe sammen. Ribben er jo elastisk, og den skal strækkes. Så derfor så skal vi have vores faste nederdelstof til at ligge nederst. Vi sætter lige symaskinen til at sy lige ud igen. Sådan her. Og så har vi altså to lag rib og et lag nederdelstof.
og vi sætter klemmerne i, her hvor vi har markeringerne. Sådan her, markering på markering. Og det vil altså sige, at vi har for meget af nederdelstoffet, så her imellem skal vi strække ud. Så jeg starter lige sømmen op. Og vi syr en centimeter inden, det er jo det sømmerum, vi har lagt til. Tit kan man se på stingpladen, hvor stoffet skal følge, hvor der er en centimeter. Og her tager jeg så lige og hæfter min søm. Nu skal vi være sikre på, at vi har godt fat i det her. Sådan. Det vil sige så, nu kan jeg godt tage klemmen af, der er fat i alle tre lag. Og så har jeg herhen ved min klemme mit første mærke, så jeg skal strække sømmen ud her imellem. Sådan her. Så det ligger glat, og de tre kanter følges ad her. Sådan. Hvis din symaskine har lidt svært ved at komme fremad, så tag hånden om bag ved stoffet og hold fast herom. Sådan her. Så at planlægge små stykker af gangen frem til det næste mærke. Sådan her. Nu tager vi klemmen af, og så sætter vi den på ved vores næste. Vi har et hak her, og vi har et hak her. På med klemmen. Sådan. Og så skal vi strække ud. Sådan. Og vi selvfølgelig hele tiden kigge ind under her. Der må ikke komme til at ligge sådan en kæmpe fold. Det skal ligge glat herinde under, og derfor er det, at vi skal strække ud i ribben. Husk, kig lige ind under en gang imellem. Ligger der nogle læg? Ej, det ligger fint. Så fortsætter vi hen. Og næste hak. Klemmen på. Sådan her. Og I kan se, når jeg syr forbi hakene, hvorfor det var, de kun skulle være 5 mm max. Fordi så er vi sikre på, at vi ikke får hakket at se i vores færdige resultat. Det kommer fint forbi. Og så er vi henne ved enden. Vi tager lige en klemme på. Hæfter lige her til allersidst. Sådan der, så kom vi rundt i vores ribkant. Sådan. Hvis det er noget stof, som travler meget, så er det en god idé nu at lave en zigzag. Men se her, hvordan vi har en fin kant. Der er ikke nogen læg, tror vi ikke. Nej, det er der ikke. Det ser fint ud her. Så jeg tager lige og laver en zigzag hen over alle lag, og det behøver ikke at være en tristing zigzag. Det her er jo en zigzag, der ikke skal pynte. Den skal bare sørge for, at stoffet ikke kommer til at travle. Når vi zigzagger, skal zigzaggen være helt ude i kanten af stoffet. Men den nål, der går ned i højre side, skal også være op på stoffet. Sådan her. Og der skal vi igen lave det samme stræk ud, og I skal passe på ikke at fange noget af stoffet, der kommer herop og bliver fanget af zigzaggen. Så kun de tre lag, vi først har syet sammen. Zigzag, det gør man altså for, at stoffet det skal blive ved med at se pænt ud, når vi har vasket det. Så den ligger flot herude i kanten af stoffet. Så har vi nederdelen, der er ved at ligne noget her. Vi har fået den lagt op med kantebånd, og vi har syet rib på i taljen. Så skal vi have syet vores midt bag søm, så vi ligger lige i nederdelen. Ret mod ret. Og så skal vi sy sømmen hernede igennem, hvor vi starter oppe i ribben. Og vi skal igen sy bare med en ligeud søm. Sådan her. På med klipsene. Og nu der er der heroppe i ribben, er der altså fire lag, vi skal sy igennem. Og her er det meget vigtigt, at vi får hæftet.
start lige lidt inde på sømmen. I stedet for lige at starte helt ude i sådan en høj kant, så start lidt inde på sømmen. Og så syr vi lidt fremad, og så hæfter vi ved at sy tilbage. Og så kører vi tilbage. Så vi kommer helt ud til kanten af stoffet. Sådan der. Og så skal vi simpelthen sy ned over ribkanten. De her sømme, de skal være ned i nederdelen. Det er derfor, vi starter sømmen her op fra i ribben. Og man kan selvfølgelig have klipsene på for at styre det hen undervejs. Og vi syr igen med en centimeter sømmerum. Sådan der hen over sømmerummene, og så fortsætter vi nedad her. Og så er det jo ret vigtigt, at vi får sømmen til at passe hernede, hvor vi har kantebåndet, fordi det er jo den nederste kant. Sådan her. Og så skal vi op over kantebåndet, og her er det jo også vigtigt, at vi får hæftet. Sådan, helt ud i kanten og tilbage. Så har vi syet vores sidesøm sammen. Spændende, om vi har fået det til at passe. Og det er meget godt. Plus minus en millimeter, det tillader vi. Det her, det skal vi jo huske, det er for, at det er sjovt at sy. Se heroppe i ribkanten. Og så skal vi have zigzagget vores søm her, ligesom vi gjorde, da vi syede ribben på. Så vi vælger zigzaggen igen. Og lægger zigzaggen ud til kanten af stoffet her. Sådan der. Så. Hvis vi vender rundt her, så har vi faktisk syet nederdelen. Og så er det vigtigt, synes jeg, når man syr selv, man sørger for at få alle tråde ender klippet godt af. Sådan en gang tjavseri, det er noget af det, der får tingene til at skrige af at være hjemmesyet, og det er altså ikke pænt. Så af med alle de her små tråde, der kan hænge rundt omkring. Få dem klippet ren. Og så lige en tur forbi mors strygejern. Så har vi altså en super flot og nem nederdel. Jeg håber, du får lyst til at prøve at sy din egen nederdel. Det kan godt være, du skal pille en søm op en gang imellem. Men skidt med det. Man lærer hele tiden, så det er bare at klippe på. Rigtig god fornøjelse.